hus, man gjorde her i weekenden. Vi får en mulighed for at forklare andre mennesker, hvad en efterskole, en ungdomsskole i grunden er. Og så har det også den betydning, at nye elever, kommende elever, har en mulighed for at se, hvad det er, de får, hvis de vælger en 9. eller en 10. klasse på en efterskole, en ungdomsskole. Men der får man et samvær med en masse kammerater, man får nogle ansvarsopgaver, man får også forhåbentlig at lære at have respekt for andre mennesker, og man får det, som vi i efterskolen meget gerne vil kalde værdier i hverdagen. Vi har haft en emneuge, der hedder Gøgl og Marked. Og det har været en overskrift, vi har givet den, fordi vi gerne vil lave skolen om til en slags markeds- og gøglerplads i dag. Og så er der nogle værksteder, der har været i gang med at lave præmier. Der er nogle værksteder, der har været i gang med at lave, som håndværkere faktisk for at kunne lave de her boder. Og de rekvisitter, for øvrigt også, som skal bruges af gøglerne. Så derfor har hele skolen været på den anden ende i onsdag, torsdag og fredag op til i dag. Man har ligesom hørt, at de unge mennesker, der går på en ungdomsskole, at det er nogen, der bliver sendt dertil. Hvad siger du til det? Jamen altså, det er jo den der myte, vi godt vil have punkteret, fordi det er meget få, der bliver sendt hertil. Jeg kan sige, at vi har vel 35 af vores 106 elever, som kommer her, fordi det er en tradition i den pågældende familie. Og så har vi den anden tredjedel, de andre 35-40 stykker, som kommer, fordi de har hørt noget godt om os gennem kammerater, eller forældrene har hørt og godt om os. Og det er faktisk kun den sidste tredjedel, som har kigget i bogen måske, for at se, hvad skal vi egentlig lave i 9. eller i 10. klasse i stedet for folkeskolen. Så det er for de allerfleste vedkommende de unge menneskers egen beslutning. Sorø Ungdomsskole. Hvordan er dens placering i lokalsamfundet? Den er måske nok lidt anonym. Vi ligger jo herude i Topshøj, 6 km fra Sorøs bymidte, og er ikke kendt så forfærdeligt godt i Sorø. For vi holder os også måske lidt for os selv, fordi vi er godt klar over, at en skoles ungdom kan godt være provokerende over for byens ungdom. Jeg er ikke kendt, det kan jo lidt forbavse lidt efter, som Sorø Ungdomsskole i går netop i efterskolernes dag kunne fejre 100 år.